Hej og velkommen til Tarot med John V. I den her serie så er jeg ved at lægge tarotkort for foråret 2020, månederne marts, april og maj. Og indtil videre så er det stjernetegn Tvillingen og Vandbæren. I den her video der bliver det Tyren. Så hvis du har lyst til at se hvordan foråret bliver for Tyren, så se med her. Hej, mit navn det er John V. Her på kanalen der laver vi alt muligt med tarotkort. Det er meget vigtigt at du abonnerer på kanalen ved at trykke abonner på kanalen. Og tryk på ringklokken, så får du nemlig den nyeste video. Og synes godt om. Velkommen. Sådan. Jeg blander kortene, som jeg plejer at blande dem. Og når jeg har lagt 3 kort for Tyren, så lægger jeg også et englekort til sidst. Og jeg blander kortene, som jeg plejer at blande dem. Musikken, der er i baggrunden på mine videoer, det er noget, jeg selv har lavet. Og det er sådan lidt... Jeg har sådan 6 numre fra sådan en afslapningsplade, jeg har lavet på et tidspunkt. Og dem skifter jeg lidt imellem at bruge her til mine tarotvideoer. Jeg har sådan lidt forskellige meninger om de forskellige numre. Og der er også enkelte, der godt kunne tænke sig, at der ikke var musik i baggrunden. Ja. Hvis du har en mening om det, så må du meget gerne skrive en kommentar. For eksempel under videoen her. Sådan. Jeg trækker altså 3 kort for mennesker født i stjernetegn Tyren for foråret 2020. Sådan. Bærenes konge omvendt. I sidste video, da det var vandbærene, der startede det også med et hofkort, som så lå retvendt, men det var stjernernes dronning. Her er det bærenes konge omvendt. Hofkort, det har jeg som andre mennesker. Og når et hofkort det ligger omvendt, så tænker jeg, at det er en eller anden form for et menneske, der på en eller anden måde er i ubalance af en eller anden årsag. Bærenes dronning. Bærene er jo vand. I øvrigt stjernetegn Tyren er elementet jord. Og bærene er følelser. Altså elementet vand, som står for følelser. Han er en konge i følelser. Han er konge af elementet vand. Og alt hvad det står for. Og jeg tænker, når han er omvendt, så er han i ubalance. Lige nu, der har vi kun... Man kan sige meget om et enkelt tarotkort. Man skal holde det op imod nogle andre kort. Men lige nu har vi det at holde det op imod, og det er jo spørgsmålet. Altså, hvordan bliver foråret 2020, marts, april og maj måned, for mennesker født i stjernetegn Tyren? Lad os prøve at vende et kort mere. 2 stjerner omvendt. Måske kan man også se det på den måde her. Marts, april og maj måned. Man kan se på det på flere måder. 2 stjerner retvendt. Stjerner er elementet jord. Det er Tyrens element. Det her det er en, der jonglerer med nogle bolde. Han kan have mange bolde i luften på en gang. Og det lykkes for ham. Når det kort det ligger omvendt, så lykkes det ikke.
Og hvad kan man så sige om det? Det handler i hvert fald om at få den her vendt om på en eller anden måde. Man kan i hvert fald sige, og det er jo nok i april måned, men lad være med at have flere bolde i luften, end man kan jonglere med. Og hvad er det så for nogle bolde? Elementet jord, det er jo noget med, det kan være penge, altså økonomi, det kan også være alle mulige former for sikkerhed, men det kan også være kunst, altså projekter. Det kan også, stjerner står også for sanser, følelser og sanser. Og jeg tror, altså det er ikke tilfældigt, at det her det er et hofkort. Det er ikke tilfældigt, at han ligger omvendt, og at det er bærernes konge. Det kan være en chef, det kan være ens far, det kan være en partner. Det kan være hvem som helst. Han kan stå for flere andre mennesker, som har indflydelse på en. Som gør, at man måske tvivler på, at man kan. Eller at man presses til at have flere bolde i luften. De bolde, som handler om elementet jord. At man har flere af de bolde i luften på en gang. Måske. Og så har vi 9 stave omvendt. Så vi har altså 3 omvendte kort for mennesker født med stjernetegn Tyren her i foråret. Og hvad er det for noget? Til gengæld er der ikke nogen kort fra den store arkana. Så det er 3 sådan såkaldte hverdagsting. Jeg tænker ikke, det er sådan noget meget, meget, meget dybt inde i en selv, det her. Det tænker jeg ikke, der. Men derfor, så kan det drille nok så meget endda. Men jeg tænker, sådan de umiddelbart, så tænker jeg, det er nogle hverdagsting. Netop fordi der ikke er nogen kort fra den store arkana. Men hvis vi tager bærernes konge, altså han er jo meget, når han ligger omvendt, så er han er meget moden, og så er han er meget ansvarlig socialt. Det kan være en kunstner. Han er venlig og generøs. Kan være mange ting. Altså, han er en konge inden for alt, hvad der har med elementet vand at gøre. Når han ligger omvendt, så er han uærlig. Og han kan også bruge sit talent forkert. Det kan også være en kæreste, som det kan, altså han kan også være ens partner, hvor han sådan virker meget dominerende. Han er på en eller anden måde han i ubalance, og det kan der være mange grunde til, at mennesker er. Og så tror jeg, når det her kort ligger ved siden af, så tror jeg, det har en indflydelse på mennesker født i stjernetegnet Tyren. Fordi vi andre mennesker har jo indflydelse på os, og nogle gange har mennesker mere indflydelse på os end andre gange. Og det her med 2 stjerner, som ligger omvendt, altså når han ligger retvendt, er han god til at, altså tingene lykkes for ham med de projekter, han har gang i. Og det gør det ikke, når det er omvendt. Altså det bliver alt det bliver for anstrengt. Og det kan også være en eller anden social pres. Altså der er et pres på en eller anden måde. Og jeg tror, at det pres kommer fra ham her. Man kan også sige, at man i marts måned skal undgå mennesker, som er i ubalance, hvis man er født i stjernetegn Tyren. Altså man skal være sig selv. Jeg tror altid, man skal være sig selv, og det kunne måske sige næsten alle oplæg. Men jeg tror, det er ekstra vigtigt, når kortene ligger sådan her. Og de fleste mennesker ser jo mange mennesker, og er man på en arbejdsplads, og i ens netværk er der mange mennesker. Der er mennesker, der er i balance, og der er mennesker, der ikke er i balance.
Man kan også vælge at komme de steder, hvor mennesker er i balance. Hvor der er dybde, og hvor der er kærlighed. Som præger en selv, som man selv igen kan præge tilbage, så man på den måde kommer til at stå stærkere selv også. Nogle gange er det ikke muligt. Altså nogle gange så er man nødt til at komme nogle steder, hvor der er nogle mennesker, der ikke er i balance. Nogle gange så har man ikke noget valg. Det er i hvert fald ikke så nemt. Det kan være ens chef, eller det kan være en kollega, det kunne også være ens partner. Men jeg tror, rådet her må være, prøv så vidt muligt at holde dig til mennesker, som er i balance. For dermed selv at finde og bevare balancen. Så det kommer til at se sådan her ud. Og hvis man skal være sammen med nogle mennesker, eller man pludselig bare er sammen med nogle mennesker, som er i ubalance, så skil tingene ad. Lad være med at lade dig påvirke. Prøv at se, om du ikke kan bevare dig selv. Og ikke, hvad skal man sige, lad dig gå på af det. 9 stave. Det er jo elementet ild. Det er noget med handling, altså man agerer. Også noget at gøre med altså det kan også noget med det er fart og bevægelse, for eksempel. Når det kort ligger omvendt, så kan man godt føle at ens, hvad skal man sige, ens personlige forsvar, at det faktisk ikke lykkes. Altså man kan simpelthen føle, at man har så store problemer. Jeg har jo tit sådan, når det her kort dukker op, så handler det rigtig meget om, hvad er de andre for nogle kort. Jeg tror, det vigtigste her, det er hverken den her, eller den her. Det er den her. Og jeg tror, hvis den her, den bliver vendt om, så vendes den her også om. Og det her kort, det kan man sige meget om, men det er i hvert fald bedre, når de vender sådan her, end når de vender omvendt. Fordi jeg siger ikke, at det her kort ikke har nogen betydning. Det er med at møde de her mennesker frem for de her mennesker. Men det kan være svært helt at undgå. Når det her kort, det ligger retvendt, altså 9 stave, så har man kan godt have mistet modet lidt, når det ligger omvendt. Man har meget mere mod, når det ligger retvendt. Altså man tror på det, og man er klar. Sammenfatning af det her. Marts, april, maj. Marts måned. Der tror jeg, man kommer til at møde nogle mennesker, der er i ubalance. Prøv at undgå dem. Når du alligevel oplever nogle mennesker, som er i ubalance, skil tingene ad. Lad være med at lade dig præge. Bevar balancen selv. Og så bliver det her kort også retvendt. Lige nu ligger det oplæg til sådan her ud. Jeg tror, vi kan få det til at vende sådan her. Tarotkort virker via menneskers... Det virker det første via synkronicitet. Men det virker også via menneskers historik. Vi mennesker kører cirkler. Og hvis man ikke har set det her oplæg, hvis man bare gør, eller et andet oplæg, hvis man bare gør, som man altid gør, så ser det sådan her ud. Men fordi man har fået et kig ind i fremtiden, så har man mulighed for at ændre det her. Og jeg tror, når man lægger tarotkort, så skal man ikke bare sige, at det kommer til at se sådan her ud. Færdig. Punktum.
Hvis man ikke kan lide, hvad man ser, og jeg skal ikke kunne sige, om nogen ikke kan lide det her, der skal nok sidde nogen, der får præsenteret de her kort, som synes, det ser jo rigtig godt ud. Fordi vi mennesker, vi er forskellige. Men der er en mulighed for at lave lidt om på det her. Fordi vi er jo ikke engang nået til marts måned endnu. Så hvis man nu tror på tarotkort, og det gør jeg, så har man mulighed for at ændre på det her. Og hvorfor ikke gøre det? Jeg tror, at det her det er nøglen til, hvordan det kommer til at gå. Når man møder nogle mennesker, der er i ubalance, skil tingene ad, bevar dig selv, lad være med at lade dig påvirke, uanset hvor tæt personen er på dig i relationen. Uanset om det er din chef, en kollega, din partner, hvem ved jeg. Det kan også være en tilfældig person, man møder i et supermarked. Lad være med at lade dig påvirke. Og det kan godt være sværere, end jeg står og siger her, det er jeg klar over. Men prøv. Så kan det være, at det kommer til at føles helt anderledes, når man står i det. Hvis du får den her følelse af, at du har for mange bolde i luften, koncentrer dig om nogle få ting af dine projekter, og prøv at skille tingene ad. Lad være med at have så stor, og lade dig præge så meget af andre mennesker. Sådan april måned, at du kan forvente den her sådan. Det tror jeg, det er vigtigt. Så tror jeg også, at den kommer til at vinde. Fordi jeg tror, at det her kort, 9 stave, den ligger omvendt på grund af den her. Så den energi, den tager man med sig fra april måned og ind i maj måned. Godt så. Så vil jeg lige prøve at trække et englekort. Og det er jo de her englekort, som jeg lige vil trække et enkelt kort for mennesker født i stjernetegnet Tyren. Og de 3 forårsmåneder, marts, april, maj 2020. Vi snupper den her. Her har vi Therese, eller Lille Blomst, som hun ofte bliver omtalt. Og hun står også for noget omkring det her med selvsikkerhed. At man skal tro på sig selv. Også selvom man føler, at man ikke er perfekt. Man skal gøre sig selv opmærksom på, hvor meget fremskridt man egentlig gør. Og at man faktisk er noget for andre mennesker. Og man har indflydelse. Altså med de ting, man gør, har man indflydelse på andre mennesker. Og have fokus det rigtige sted, eller hvad med at have fokus på fejl, man har begået. I stedet for at have fokus på, hvor godt et menneske man egentlig er. Hvor godt et menneske vi egentlig alle sammen er. Det med at have skyldsfølelse, det har aldrig hjulpet nogen. Så det handler om at give slip på det. Det er rådet fra englekortene. Altså der er de her englekort, der er trukket et kort for stjernetegn Tyren, forårsmånederne 2020. Så når vi snart har marts måned, så starter det her. Og indtil og med maj måned. Hele foråret indtil sommer. Så husk på, hvor dejligt menneske du er. Også med alle dine fejl. Og hvor stor indflydelse vi har på andre mennesker. Så det handler om at sprede kærlighed og være noget for andre mennesker. Men også stole på sig selv. Og prøve at slippe bekymringer så meget som muligt. Hvis vi holder det op mod de 3 tarotkort, vi havde.
Jeg tænker også, at vi mennesker, vi præger hinanden. Hold dig fra giftige mennesker. Mennesker, der er i ubalance. Kom steder, hvor der er dybde, og hvor der er kærlighed. Fordi man får det egentlig, man får det egentlig bedre selv. Og det tror jeg også hjælper en videre på sin vej. Altså hvad er det, man bliver fyldt op af i sin hverdag? Det er, hvad jeg vil sige om det kort. Jeg håber, det giver en eller anden form for mening for mennesker født i stjernetegnet Tyren. Så det var det. Håber, du skriver en kommentar. Tak for nu. Og tak fordi du så med.